vi jo et Danmarksmesterskab. Og vi fandt en regerende mester. Og nu har han fået hår på hovedet, men han er fucking stadigvæk on the load. Han er Danmarksmester. Tag godt imod Janus fucking Forsling, bitch! Homie, du er regerende Danmarksmester. Du har stillet pokalen nedenunder, fordi at du er fuld af balls og klar på at forsvare mesterskabet for at slippe det hjem igen. Og jeg kan fortælle dig, at jeg har one hell of a challenge til dig. Mine damer og herrer, homie, der står bag den bedste skrevne 2-on-2 i Danmark til dato. Det her en fucking ny klassiker, I skal have, fordi du skal møde MC Dave! We taking it across the pond today. The Jurassic way. Yeah, ain't no time to stand by. Get ready to dance and throw your hands high. Use your intermission to open your minds high. Get ready to dance and throw your hands high. Janus! Siger du madkryds eller uden kryds? Vi tager madkryds, Michael. Og jeg kan fortælle dig, regerende Danmarksmester Janus Forsling. Yeah. Du bestemmer, skal det være ham eller dig, der starter? Skal vi ikke starte med at høre Dave? Skal vi gøre det? Yeah. Vi skal starte med at høre Dave. MC Dave, første emne er 60 minutter af varighed. Det er til MC Dave. Og du skal rappe om en ung kvinde, der hedder Greta Thunberg! Er I klar på huset? En hånd op, kom så! Yo, fuck it. Jeg lakker den der dude der. Ligesom Greta Thunberg. Kommer der uvær? Yeah, så du ved, at jeg kan ikke dø som en. Han er whack for vores økosystem. Yeah, så jo, du ved, at jeg nakker jydena. Homeboy, jeg er kommet for dig ned på den der. Yeah, så jo, du ved, at du ender i Greta og boller med en dame, der hedder Greta. Yeah, så jo, homeboy, du skal fucking gav i dag. For at tage Janus, jo, det kan jeg sgu da let tage. Yeah, så homeboy, det er fandme mig, sæt op på kloden og får Janus til at hænge med hovedet. Yeah, så jo, homeboy, jeg kan nok den G. Fuck i Janus, du ligner sgu også en lille pige. Yeah, så jo, homie, du kan lidt så tro det. For det her, det er motherfucking dope end en klimakatastrofe. Yeah, så homeboy, du ved, jeg kom for tømte. Fuck it, og lave en oversvømmelse. Yeah, så homeboy, jeg nakker det nar. Og ligesom Greta har jeg fucking advaret dig. Yeah, så jo, du ved, jeg er fly. Fuck Greta, skal vi enige om Janus skulle gå på en strike? Yeah, så jo, du ved, at det var galt skrevet. Fuck it, Janus, du kan ikke krydse Atlanterhavet. Yeah, så jeg siger det bare, homeboy. Vi har haft MC Dave på mikken. Yeah, yeah. Han smider skovmandskjorten. Yeah, hans modstander, han skal til et emne. Jeg kigger på dig. Ja, emnegeneratoren. Miss Maddie, hun har 60 sekunder. Og du skal rappe om i dag. For i dag, i nat, er det kulturnatten. Jo, er I klar til det her pumpehuset? Jeg knipper hans mor. Det her, det er natten for dansk hiphop-kultur. Så jeg sådan vasser der. Var jeg bare glad for alle jer, gerne ville være her. Jo, og det er sgu super træls, når vi laver noget, der er lidt kulturelt. Men jeg knipper hans mor, når jeg laver rimord. Det er alt andet end fin kultur. Jo, for det er kedeligt. Det her er ikke fin kultur. Det her er fucking beskidt. Homie, du får de bedste tæv. Jo, det er sådan, det går for kulturen, MC Dave. For nu skal det svin dø. Ærligt talt, du skal ikke spille smart i min by. Du kommer og spiller dum, er du sindssyg. Du er både dårlig for kulturen og vores miljø. Ja, så du kan sutte den her. Er ude i uvær som Greta Thunberg. Men ærligt talt, det er bare så cool som det er. Så hvorfor skal han være så sur og tvær? Ærligt talt, du er så stor og grim. Jeg ved, MC Dave kommer helt fra Nordjylland. Så du kan sutte mit lem. Med andre ord kan han få en kultur hjem.
stable baller i din skal. Ærligt talt, tab den ting du skal. Og I så hans intro med de der dance moves. MC Dave er allerede i gang med sit afdansningsspil. Pommehuset, are you not entertained? Vi skal have anden runde. Jeg glæder mig fucking meget til det her. Det er dig, MC Dave. Og det jeg gerne vil have, at du skal rappe om, er Fyn er fin. Hey, hvor kommer du fra? Let's go! Fyn er fin! Yeah, wow, yo, homeboy, du gør ikke mig kæk. Jeg har dance moves, og du ved, jeg kan flag en sidestep. Yeah, så homeboy, det sgu da helt sygt. Det er ikke din by, for du kommer sgu da lidt for Fyn. Yeah, så du ved, at du kan ikke rap. Homie, jeg er fra København, så det er min kultur net. Yeah, så jo, du ved, at jeg kan tro det. MC Dave, han er en global katastrofe. Fuck it, yeah, homeboy, du ved, jeg rammer byen. Hvad så folk, skal vi smide ham tilbage til Fyn? Yeah, så jo, homeboy, du ved, jeg sgu da syg nu. Din nu, jeg er kommet for the nugget. Det er en fynbo. Yeah, så jo, homeboy, du kan rime. Du er mega fin. Yeah, det er sådan, det er, jo. Jeg er alt for slem. Janus Forslæng, du kan gå ned og danse hjem. Yeah, så jo, jeg rammer den, nakker den. Jeg er en fucking dansende jente som H.C. Andersen. Yeah, det er, jeg rimer det klær. Janus Forslæng, du kan ikke steppe til det her. Yeah, så homeboy, du ved, det er fucking fyn. Og Janus Forslæng, han er ikke syg. Er det sådan, at du lyder? Er det sådan, man gør på fyn, hva? Yeah, det er sådan, det er, du kan tro det. Fuck det her shit, jeg er fra København, så lad os sende den spæste tilbage til Odense. Jeg har MC Dave on the microphone. Hans modstander, han står og nikker, fordi han er fucking klar til at gå op imod ham. Modstanderen, han hedder Janus fucking Forsling bitch. Og han skal rappe 1 minut om rabat hos røverkøb. Hvad er det, man kan købe der, Michael? Har det for helvede! Rabat, røverkøb, maling, man maling and shit. Nå, no, maling and shit. Okay. Helt sikkert, man. Du må forstå det. Dave, han står og helt grøn af misundelse. Jo, og det er en ting, han fortrød. Fyn er fin, men byen er min, og jeg maler den rød. Så hvad kan du forstå? Jeg kommer fucking ind og bringer det på. For jeg er den allersygeste freestyle rapper. Sprayer på en stamp som en graffiti maler. Homie, jeg er slet ikke for sur. Det er min kultur. Kommer ind og vælter den mur. For jeg laver noget tight rap. Din pige er billig, når jeg hos hende er der rabat. Jo, er der rabat? For hun vil gerne have Janus rabat. Yeah. Jo, jeg siger det shit, bro. Det er en ting, som du er nødt til at tænke på. For din dame er til tilbudspris. Jeg så en i en tilbudsavis. Jo, og det er fandme sødt. Ærligt talt for mig, den er battle skudt røv og køb. Fordi jeg er så fucking klar. Jeg kommer ind og boller der. Du ved jo godt, at Janus altid overtager. Hvis han vinder battlen, ender det sgu nok med, at han robber mig. Men homie, jeg er temmelig sej. Du står og danser, men du skal ikke steppe til mig. Der skal stemmes, ej det fucking vil, for vi er i gang med DM i Freestyle 2021, og mine damer og herrer, det der er battle nummer 8, det der er runde nummer 3, emnet er frit, MC Dave, Janus Forsling, let's fucking go! Ja, MC, Dave er tilbage, I kender det godt. Jeg er en røver, bukserne ned og hænderne op. Yeah, det er sådan det går for jo, homeboy, du ved, jeg kan tage dig. Han er som rabat bagfra, fordi han taber. Jo, han siger, at jeg taber, men ærligt talt, kan I overhovedet høre, hvad han rapper? Jo, homie, du er for lam. Jeg var helt i tvivl om, han overhovedet var gået i gang. Han var overhovedet gået i gang, du ved, at jeg er sej. Kan I høre, hvad han rapper? Skal jeg gøre ligesom dig? Homie, du er en lille klon, og du kan ikke rime nu. Jeg kunne tage... Ærligt talt, du taber. Men du ved godt, at jeg boller dig bagfra. Fordi at jeg er fandme boss. Han kan tage mig uden mikrofon. Det kan du også. Og du er slag som Henrik Hass. Bagfra, jeg kan tage dig 3,65. Yeah, så homeboy, du ved, jeg har min kvinde klar.
Jo, det er ligesom dig, du kigger, men kan ikke finde mig. Ærligt talt, du vil pige, du sgu bare en lille sissy. På denne battle laver jeg en 360. For du ved, jeg giver den gas. Han snakker tal af mig, og hans dame laver 69. Jo, han knipper klam damer, et hul er et hul. Han laver en 360, du laver en 0,0. Yeah, så jo, du ved, at jeg siger, jeg gav en rapper med i gang. Jeg vinder battlen 3 gange. Jo, vinder battlen 3 gange, du er virkelig svag. Ærligt talt, MC Dave, find det hvide flag. For det er på tid, han erkender sit nederlag. Jeg får 0-0. MC Dave, han får minus 3. Minus 3, og jeg fuck hans fødeby. Fuck fyn, hvis du skal vinde, bror, du brug for at være på ønskeøen. Yeah, så du ved, at det er rimelig galt. Han kan ikke vinde, selv hvis han fik et ønske som Peter Pan. Jo, ligesom Peter Pan. Det gør jeg hver gang, jeg er sammen med din dame. For du ved, at min fucking tekst er for fed. Jeg lyner ned og tænker på det bedste, jeg ved. Det er det bedste, der ved. Jo, det er det sygeste. Kom og få dig rytte. Jeg er som Peter Pan, fordi jeg er flyvende. Yeah, så homeboy, du ved, at jeg kan nok du. Jeg er fra Norge. Så kom bare du. Jo, kom bare du. Ærligt talt, det er sgu ting, som jeg klarer på. For jeg kan flække den fyr. Hold nu kæft, jeg styr. Det er som Peter Pan, for hvis han vinder, er han i et eventyr. Yeah, et eventyr, homie, det er ikke det, jeg skal sige. Fuck Peter Pan, dig er der ikke noget ven i. Yeah, så det er ikke noget ven i. For jeg har lige nakket den der fucking bitch, som Greta Thunberg og Wendy. What? Lad nu lang! Pumpehuset! Vi har lige bad witness til aftens 8. battle, hvilket betyder, vi nu har været igennem 16 flame-spitting MC'er. Vi har haft MC Dave, vi har haft den regerende Danmarksmester, Janus Forsling. Og nu skal vi koge de 16 ned til 8. Jeg skal lige tjekke. Jeg skal lige double-tjekke. Jeg skal lige... triple checke! Og grunden til, at jeg skal triple checke, er fordi vi er der nået til den situation, hvor dommerne er fucking enige om, at Janus Forsling skal gå videre! Lav noget lang for dig, mine damer her! Yeah, tak for jer, men! Janus Forsling, MC Dave, I smider bare mikrofonerne! Vi ser dig, når du er videre i næste runde. Homie!